Ja, kære alle sammen. Velkommen til årets Gladsaxe-dag. Sommeren varer jo ikke evigt, men heldigvis så regner det altså ikke på Gladsaxe-dag. Som I sikkert ved, så får vi en letbane i 2021 langs Ring 3 fra Ishøj i syd via Gladsaxe til Lundtofte i nord. Derfor foreslår jeg, at vi sætter penge af til at gøre kommunens dagtilbud endnu bedre end Lover dig så at gå hjem og sætte den op? Ja, selvfølgelig. Den redder menneskeliv. Det er verdens billigste livsforsikring jo. Så det er jo dumt ikke at have den, ikke? Eller få en til at hjælpe dig med at sætte den op. Det er et godt eksempel på, altså mandens Ja, nu er der røde, ja.
skal du være, når du bliver stor? Brandmand. Tusind tak til Gladsaxe Folkekor. Og så kalder vi